Jeg hedder Stine Vosse, og jeg laver de her film om ret, moral og politik i samarbejde med My Law Story. Og nu er vi kommet til den sidste episode ud af 10, og den handler om, hvordan er det, vi hænger sammen som retssystem med et større retssystem, nemlig det europæiske. Jeg har altid, altid interesseret mig for, øh, hvordan Danmark øh, hænger sammen med resten af Europa i, i den europæiske union. Øh, af mange forskellige årsager, men mest af alt fordi, at jeg er så optaget af, at den måde, vi gør tingene på, rent faktisk øh, får maksimal indflydelse. For jeg synes faktisk vi ikke, vi gør det så ringe øh, i Danmark. At vi så nogle steder har set politikerne springe over, hvor gader var lavest, og konsekvent øh, refererer til, at når noget var et problem, så blev det øh, EU's skyld, og når noget var rigtig godt, så var det noget, de selv øh, havde opfundet, og det var naturligvis aldrig sandheden. Det er klinget voldsomt af, og i dag får vi heldigvis mere gennemsigtighed i forhold til, hvad er det for nogle ting, der foregår i Bruxelles, hvad er det for nogle samtaler, der foregår på øh, europæisk plan, og hvad er, betyder det? Hvad er vigtigheden af, at tingene foregår på det europæiske plan? Og ikke alene, men, men også i parlamenterne i landene, men ikke alene i parlamenterne i landene. Og lad mig her bare dykke ned i det her med, hvorfor er det vigtigt, at EU-regler har forrang for nationale regler? Det er den simple, op, øh, den simple ting, at hvis man har et retssystem, og det var det, vi talte om i episode 1 i særdeleshed, som hænger sammen, som er en struktur, så er det jo rigtig, rigtig vigtigt, at det retssystem rent faktisk også bliver taget højtidligt. At det faktisk gælder, når det kommer til stykket, og ikke bare lidt for sjov. Men også når shit hits the fan, så kan man faktisk som borger i et land, som virksomhed i et land, støtte ret på, også mod sin egen stat, at det, I har gang i her, stat, det er imod EU-retten, og derfor så anlægger jeg nu en sag. Det kan typisk være Menneskerettighedsdomstolen eller andre domstole. Nu anlægger jeg en sag imod jer, øh, Danmark, og det støtter jeg på EU-retten. Og, øh, og der er det jo altså ikke så sjældent, at folk faktisk har fået medhold. Og det synes jeg er en, for mig, enormt tryg konstruktion. Altså, jeg ved som borger, at hvis mit land violater, altså gør noget, der strider imod menneskerettighederne eller andre stærke øh, regler, hvor, hvor EU-lovgivningen beskytter os, så kan de faktisk komme til at stå til ansvar øh, for den øh, forbrydelse, det, det nu engang er. Jeg tror ikke, jeg kan komme i tanke om en konstruktion, der gør mig mere tryg som borger end netop den. Øh, fordi selvfølgelig er det godt at have en stærk stat. Men det har de altså ind og væk mange steder rundt om os, men hvor borgerne under ingen omstændighed har nogen rettigheder. Så, øh, så jeg synes, vi har det bedste fra flere verdener. En god, stærk retsstat, der hedder Danmark, som er medlem af en god, stærk union, der baserer sig på, på ret, øh, der hedder den europæiske union, så tror jeg ikke, det bliver ret meget bedre. Det var så de 10 episoder om ret, moral og politik. Jeg håber, du har haft glæde af det. Jeg håber, det har kunne sætte tingene lidt i perspektiv for dig. Og, øh, og måske få dig til at tænke over noget, du ikke havde sådan ligesom måske studset over før. Jeg håber også, at øh, du bruger det til at tale med andre mennesker, diskutere med andre mennesker. For noget af det her, som du også kan mærke, er jo ikke både i næren med noget, som der er god grund til, at vi drøfter og forholder os til. Og øh, det er rigtig vigtige ting. Rigtig god fornøjelse.